Så bliver du mærkelig. Lige så snart kameraet kommer, så bliver du mærkelig. Er du fjollet? Ja, det er du nemlig. Er det dejligt, at storebror er hos mormor? Hva? Er det så helt på alene basis? Så er det hele bare så sjovt, ikke? Ja. Okay. Så bliver man ikke drillet eller noget. Ja. Yeah. Borte? Tit. Er det helt vildt fjollet nu? Der er ikke noget sjovere end en stofble. Nej, det er bare til skæg. Oha. Slem hoste. Oha. Så. Ja, det er så skægt. Bøvs. Hej, Josie. Kille. Abbe. Ej, han munter nu. Abbe. Vildt fjollet nu. Ej. Kan du vinke? Vinke.